Eltel er et af de førende nordeuropæiske firmaer, som er med til at sikre samfundets forsyningsledninger døgnet rundt. Jeg sidder som ansvarlig for vores bilflåde. Vi har 470 erhvervskøretøjer og 60 personbiler. Montering af Claytons LPS-enhed i vores biler gør, at vi har langt mindre tomgangskørsel. Opladetiden er meget hurtigere. Vi har fået reduceret meget vægt. De gamle løsninger vejede næsten 90 kilo. I dag vejer vi omkring 30. Alt i alt gør det, at vi har et lavere brændstofforbrug og et mindre CO2-udslip, hvilket er utroligt vigtigt for os som en grøn virksomhed. I det daglige arbejde så trækker vi del strøm på bilen, både til vores værktøj, som skal være klar til brug via opladere. Jeg har min computer i bilen, der skal køre hele tiden, og min monitor. Jeg har alt strømmen til lyset, belysning i bilen, skal være i orden. Så det, vi står og arbejder med. Og så selvfølgelig til selve fiberfremføringsapparatet, som skal kunne køre hele tiden, mens vi har fiberne ude. Det er nogle gange forskellige længder. Vi kan blæse 600 meter fiber, og så skal den helst ikke gå ned, mens vi har 600 meter fiber ude i jorden. Jeg har oplevet på en tidskrævende opgave, hvor bilen holdt stille på lokationen i cirka 4-5 timer. Og der havde jeg altså masser af strøm til det, jeg skulle arbejde med. Vi er med til at udvide Danmarks største fibernet med TDC. Vi er med til at bygge og drifte Danmarks største mobilselskabsantenner. Vi installerer Wi-Fi på Danmarks supersygehuse. Vi har installeret Wi-Fi på Frederiksberg Kommunes interne net. Vi er også med til at bygge Facebooks nye datacenter i Odense med forsyningsledning ind i bygningerne. Og vi er også med til at udvide udbygningen af Københavns Lufthavn. På den her opgave der skal vi blæse fiber frem til en kunde, og der er ca. 250 meter, der skal blæses. Vi blæser fra et fiberskab igennem en rørstruktur under jorden og frem til en boks på kundens facade. Jeg skal bruge strøm til at drive mit fiberfremføringsapparat, som også suppleres med trykluft. Nede ved kunden der bruger jeg også et boreværktøj, som også skal være opladt og klar til brugen. Vi skal fastgøre rør og sikre fiberen på kundens husmur. Alle disse krævende opgaver gør, at vi skal have nogle kompetente og dygtige medarbejdere. Men også, at vi har nogle biler og noget udstyr, som er driftssikkert og miljøvenligt.